alle sammen, og velkommen til den her video. Husk at subscribe og like, fordi det er den eneste måde, jeg kan hjælpe mig på. Og jeg er ny her på YouTube. I må ikke se mit ansigt eller mit hoved. I må kun høre min stemme. Det her det er bare lige en kanal, hvor jeg kommer nok til at lave nogle gaming-videoer, ja venner, jeg findes faktisk. Og jeg kommer ikke til at lave nogle sketches. Fordi så vil jeg bare, at de kommer til at kunne se mit ansigt. Ja, og det går ikke. Ja. Men jeg tænker, at i dag, der laver vi 10 fun facts om mig. Men jeg skal lige have åbnet min computer op, så kan jeg læse højt for jer. Ja. Jeg skal lige... I kan bare lige se sådan noget lys her, ja. Jeg håber godt nok, at I kommer til at kunne se mine videoer. Det håber jeg godt nok. Nå, jamen... jeg ser dig, far, derude. Som der nok kommer til at kigge med på den her video. Du må også meget... Nå, du har subscribet, men du må også gerne I like den her video. Nej, nu går jeg ind på Roblox. Ej, det skal jeg ikke lige. Ja, det I nok kommer mest at se her på kanalen, det er nok Minecraft, Roblox og Five Nights at Freddy's. Og Counter-Strike, hvis jeg kan finde ud af at få det op. Ja, okay, men jeg skal lige ind på Word. Fordi jeg lavet på et tidspunkt noget, hvor jeg så besluttede mig for, at den ville jeg læst højt, når jeg fik min helt egen YouTube-kanal. Så det skal jeg jo selvfølgelig gøre i dag. Det er 10 fun facts om mig. Ja. Nu skal jeg også lige finde ud af, hvordan man så lige... Okay. WordPad. Okay. Nå. Så skal jeg lige på fil. Hvor er der lige nogle flere, okay, ja. Første del. Ja. Jeg har altid lavet sketches, men I kan ikke se dem. Det kan I ikke. Og anden del. Jeg har altid været sådan virkelig artig, og jeg har sådan jeg er også sådan meget doven. Ja. Tredje fun fact. Ja. Den meste jeg spiller med, det var engang Kevin. Min virkelig gode ven Kevin. Men ham spiller jeg desværre ikke så meget med mere. Og jeg skriver heller ikke så meget mere med, eller snakker så meget mere. Så ham, ham lægger jeg bag mig nu. Men den som der kommer på førstepladsen. Skal jeg lige lave tromslag her? Ja, det er jo selvfølgelig dit liv og min gode ven Alfred, der måske sidder derude og ser med lige nu. Det ved jeg godt nok ikke, men ja, hvis de gør det, så håber jeg godt nok, at de subscriber til mig, fordi at det burde de simpelthen gøre.
Nå nej, Alfred han kan jo ikke, han har ikke telefon endnu. Ja, okay. Nu kommer vi til noget spændende. Hvor gammel jeg er. Ja. Jeg er simpelthen 9 år gammel. Okay. 5. spørgsmål. Det er, hvad er min yndlingsleg? Det er Ninja Score, og den kender jeg ikke derude. Så, men en leg, som der sådan er rigtig god. Som der ikke er Ninja Score. Hvis jeg ikke sådan må vælge Ninja Score, så skulle det nok være Squid Game. Ja. Yeah. Okay. 6. spørgsmål. Hvad vil jeg helst måske? Magneter eller arbejde i en genbrug? Så er jeg nok helst vil jeg arbejde i en genbrug. Okay. 4. spørgsmål. Kommer jeg til at livestream på den her kanal? Der kommer måske nok en livestream. Det er bare lige om, hvornår det er. Ja. Det er også kun lige, om jeg også lige må for mine forældre. Okay. 7. spørgsmål. Hvorfor må vi ikke se mit ansigt? Det er fordi, at de siger forældre, at jeg desværre ikke må. Jeg er jo også 9 år gammel, altså. Min søster, hun gør også det samme, og det gør min mor også på TikTok, og ja. Så, jeg synes også, at nu er vi ved 8. spørgsmål. Og det er selvfølgelig, hvad har du lavet i skolen i dag? Jeg har faktisk været i skole 2 gange i træk i dag. Den første, det var jo så til klokken 8 til klokken, jeg tror nok det var, klokken 8 til klokken, klokken 8 til klokken 1. Ja. Jeg er i hvert fald fri klokken 12:45. Men det er også mest fordi, at vi har sådan, der hedder byuge lige nu. Og så får vi tidligt fri. Det er sådan noget, hvor man skal arbejde i butikker. Så skal jeg arbejde i genbrug. Det er faktisk derfor, at den der med genbrug, der kom. Ja. 9. spørgsmål. Hvad er min livret? Flæskesteg. Og sushi. Ja, jeg elsker sushi. Nå, okay. 9. spørgsmål. Okay. Hvad ser du mest på YouTube? Jeg ser nok mest Morten Mønster lige nu. Og så ser jeg nok også sådan Shady Stems. Se det ved at jeg gør mere og skør derude. Så ser jeg nok også sådan Judex Gaming, Morten Mønster. Nej, ham har jeg nævnt. Nicky Topgaard. Lasse Vestergaard. Ja, det er alle dem, jeg ser. Dem skal I bare subscribe til. Det skal I. Nå, okay. 10. spørgsmål. Og det sidste spørgsmål. Og så stopper den her video. Okay. Hvad laver du mest i skolen? Nå nej, det står der sgu da ikke. Hvad er mit skema i skolen? Altså mandag, der har jeg, jeg har morgensamling. Jeg har, så har jeg vist også tror nok det er, jeg tror det er dansk.
Nå nej, det er matematik. Nej, dansk, matematik, spisetid, frikvarter, så tror jeg, at så kommer der nok sådan, hvad kommer der så? Nej, det er det helt forkert, det her. Ja, jeg kan ikke huske det. Jeg skriver lige et min noget. Nå, okay. Ja, desværre, jeg kunne ikke lige svare på det sidste, så her er der et nyt et. Okay. Hvad er det, jeg ikke må se på YouTube? Det, jeg ikke må se på YouTube, det er mest utroligt. Voldelige ting. Det kan også gælde på Netflix og Viaplay og Disney Plus. Jeg må ikke se gyserfilm. Jeg må heller ikke se gratis på YouTube. Den skal jeg heller ikke lige se. Den er også alt for hyggelig. Den har jeg set. Den kommer jeg lige til at se ved et uheld. Ja. Men det var også bare et uheld der. Ja, men så er heller ikke Squid Game. Jeg må ikke gyserfilm. Den har jeg nævnt. Jeg må ikke. Den vigtigste. Anne og Elsa. Vi ses. Ja, nu stopper videoen. Jeg håber, at det var en god video. Ja, husk at like og subscribe. Det sagde jeg også i starten, men det ved jeg godt. Det var godt nok også lidt dumt af mig at sige i slutningen også, men håber, at I kommer til at se med på den her kanal, og bare følger godt med. Ja. I kommer ikke til at se mit ansigt. Ja, vi ses.